alle sammen. Velkommen til en ny video. Jeg vil bare gerne sige, at jeg livestreamer i dag klokken 19. Hvis du vil komme ind og se livestreamen, ville det være fedt. Jeg har lag game, så jeg spiller noget Counter-Strike, noget League of Legends, noget Minecraft måske. Så vil jeg lave nogle introer. Håber I vil komme ind og se stream. Hvis I vil, ville det være super fedt.